Okay, drenge, nu skal I høre, hvad planerne er med hensyn til lørdag. Planerne er, at vi faktisk allerede torsdag her til træning, der får vi 100 kroner hver, som vi skal odds for. Så kan man lave den kupon, man gerne vil. Og så er det sådan, at den, der vinder mest, han får halvdelen af det, han vinder. Og så får han, og så resten, det går i bødekassen. Og så, Mikkel T, du er sent på den igen. Hvad fanden er der med dig, mand? Det er 500 kroner i bøde! Det er 500 kroner i bøde! Hey, wow. Slap nu af, Mickey Berg. Han kan ikke gå for det. T, skal vi sige, du slæver med 150? Er det okay? Ja. Ja, okay. Nå, jamen det jeg var ved at sige, det var, at så oddser vi, og det er alle sammen kampe, som skal være spillet om lørdagen, så vi kan se dem på vej hjem så vi kan følge med i dem på vej hjem i bussen. Og så skal vi, og så kører vi på vej hjem i bussen, der kører vi nok forbi nogle steder, og hey, Seat! Prøv nu lige at slappe af din medielyder, mand. Du vil altid være i fjernsynet. Nå ja! Kom nu lige tilbage her, ikke? Og nu står jeg lige ved at fortælle noget. Okay. På vej hjem i bussen, der har jeg lavet en quiz. Og hvor der vil være rigtig, rigtig gode præmier. Og den tager vi på vej hjem. Der får vi selvfølgelig nogle øl. Planen er, at vi holder ind nogle steder også. Og får et par bajer også. Når vi kommer hjem, så er der mad på Salto klokken 8. Og her vil der være alt det, vi kan drikke og spise, og vi kan blive rigtig tykke og fede. Og så er planen, at vi går videre til, vi regner med, at det bliver Gate 7. Vi går videre til på et tidspunkt senere på aftenen. Her vil der også være noget at drikke til os. Wow, Kirk! Nu er det vel for helvede af noget med sådan noget røvelse. Nej, der bliver ikke noget med røgelse. Slap nu af, Beckmann. Oh. Du skal skrue fuldstændig ned. Og så, når vi har været på gaten noget tid, så går vi senere over på Dampmøllen, og der vil være en masse flasker til os, og derfra så skal vi, jamen altså, så er der vist ikke andet at sige, så skal vi bare fyre den af, man. Woo! Oh, dance all night, man. It's gonna be great.